gerne spille det nummer, jeg har skrevet, der hedder Jeg håber, du får dårlig sex. Og... Det blev ønsket af pøbelen. Igen, jeg elsker, at jeg kan se altså. Også fordi jeg også har været, hvordan du har snedet op med mikrofonen, eller din telefon og filmer mig, men jeg kunne tænke at sende det til nogen, eller hvad det er sådan den der, jeg sender det kraftedeme lige til hende, eller ja, men det er, og så også jeg er faktisk også glad for, at der er nogen af jer, der synger med på det, det er ja, jeg håber, altså. Ja, og så er der så de andre, der måske ikke har hørt teksten før, I kigger sådan her sådan, what the fuck? Sådan er det altså ikke. Jeg var bare et barn, altså. Jeg er ikke stolt af det. Jeg er selvfølgelig stolt af 4 millioner streams på Spotify. Selvfølgelig kan jeg nogen tvivl om. Jeg håber, du får dårlig sex. Dårlig sex og one night stands. Magien i den er væk. Og du vil have din egen dans. Jeg håber, du har dårlig sex. Ja, dårlig sex og one night stands. Magien i den er væk. Ja, dårlig sex med dårlig. Virkelig absurd dårlige bands. Eller Minds of 99. Ikke fordi jeg synes, det er spor dårlig band, men mere bare fordi jeg er sindssygt misundelig. Tænk engang, at nogen kan starte deres musikkarriere så meget senere end min. Og ikke bare spille 1 gang Udsalgsparken, eller 2 gange Udsalgsparken, men 3 gange Udsalgsparken, og jeg bor på
ved siden af. Det kunne være så nemt at gå derhen, men jeg vælger at køre til Præstø. Jeg føler fandme ikke, jeg får lov rigtig at sige noget her. Jeg skal lige bare lige...